kære Sony. Anonymous har lagt mærke til, at det ser ud som om de ikke har lært fra jeres tidligere fejl, men i stedet har sagt via Nintendo, som truer friheden af millioner af internetbrugere. Det er Anonymous mål at beskytte dem, som ikke kan støtte op mod friheden af multimillionære firmaer, som konfronterer dem. Som i det, har vi tidligere angrebet jeres firma, og taget PlayStation Network i flere uger, hvor tusindvis af brugere mistede deres tro på jer, mens jeres konkurrenter klarede det strålende. Søger jeg hyper at I ser fejlene i jeres handlinger. Vil stemmen af folket. Tving os ikke til at tage hævn for tredje gang, da vi vil bruge alle vores ressourcer, for at ødelægge jeres firma. Vi i Anonymous i folket. Vi tilgiver ej, vi glemmer ikke. Sony, I skulle have forventet os.